I den europæiske union er alle mennesker ligeværdige, og alle er lige betydningsfulde. Kvinder og mænd har samme rettigheder. I Europa sikrer loven, at alle har samme rettigheder. Hvad betyder det? Enhver har ret til at tage sine egne beslutninger. Alle kvinder og mænd over 18 år kan tage valg og beslutninger, som har indflydelse på deres liv. Retten til at vælge betyder også, at kvinder og mænd er ansvarlige for deres egne handlinger. Enhver kan uafhængigt rejse, bevæge sig rundt og handle. Enhver har ret til at studere, vælge en profession og udføre et arbejde. Enhver har ret til at vælge deres egen uddannelse. Religion er enhvers personlige anliggende. I Europa er der religionsfrihed, hvilket betyder, at enhver har ret til at leve i overensstemmelse med deres tro, eller til slet ikke at have nogen religion. Enhver har ret til at deltage i samfundslivet. Alle kvinder og mænd har ret til at tilhøre et politisk parti. De har også ret til at have indflydelse på beslutningsprocesserne i deres samfund. Enhver kan vælge sine egne fritidsbeskæftigelser. Enhver har ret til at vælge sin egen partner. Enhver har ret til at vælge sin egen mand eller kone. Enhver kvinde og mand kan blive gift, når de er over 18 år. Ingen må tvinges ind i et ægteskab. Enhver kan vælge deres egen partner. Enhver har ligeledes ret til at leve alene uden en partner, eller med en partner uden at være gift. Enhver er ansvarlig for sine egne handlinger og sine egne valg. Enhver har ret til at vælge sin egen påklædning. Enhver bestemmer ligeledes ene og alene over sin egen krop. Ingen har ret til at krænke disse rettigheder. Ingen må forurettes. Ingen mennesker må krænkes fysisk. Ingen voksne har ret til at slå børn. Vold er ikke opdragelse. Det er forbudt og strafbart.